Det er masser af plads, men jeg ikke det hele. Kan du, altså, bliver det koldt eller hvad? Ja, det blev. Ja. Det skulle det sådan set meget gerne, siden det er en isterning. Ej, okay, for vi tager den. champagne på. Ja, Christian her. Ej, sorte. Vi må skylde ud i toilettet. Sorte mamba. Okay. Hvor er din ørering? Ej, fuck. Ej, Peter. Jeg har aldrig gjort Peter, det her før, det lover jeg dig. Skat, hvorfor gør du det så? Okay, Sheila, kan du? Nej. Sheila, ja, skat, okay, jeg holder kameraet. Kom nu, Christian. Hold det. Christian, det var med at trykke 9. Det kan jo være lige meget. Hå? Hey, jeg har puttet is. Peter, Ja, jamen, der skal være Jeg har- Du kan se, der er et eller andet form for rødt Okay, her. vend øret til mig. Giv den anden vej. Kig den anden vej. Okay, du skal op her, ikke? Nej. Hvorfor ham? Hvorfor mig? Fordi jeg kan finde ud af det. Altså, jeg vil ikke have Skat, nej. Fordi jeg kan finde ud af det, og i det han siger det, så taber han. Skat, du taber bare det hele, mand. Hvor fanden er den henne? Du er fandme en abe. Du er bare snart en monkey. Jeg har den. Okay, Peter har Sorte, den. lad mig være spise. Nej, sorte, det er ikke godt for dig, alt det hvide. Alt det røde. Tror jeg, de her. Okay, Peter, jeg holder et hoved. Sorte slikker en nærekvinde, der har det røde. Jeg havde sorte, det er ikke godt for dig, alt det røde der. Okay, Peter. Jeg holder Peters hoved, bare tryk til. Hallo, du har hans hår inde i det jo. Ej. Og det ligner, du får en gas med. Den er igennem, den er igennem. Du skal ikke have mit hår, Peter. Jeg holder dig i hånden. Fuck. Den er Ej, stop, Christian. Den er i stammen. Okay, så stille. Nej, Christian. Christian, du stopper lige nu. Okay, hvis du står stille, så sker der ikke noget. Nej, Christian, du giver slip. Den er stille, jeg kan mærke på min finger. Jeg kan mærke på den der finger. Christian, du giver slip. Ja, jeg har givet slip. Tak. Okay, så tager det 5 minutter. Ja, så sidder den der i 5 minutter. Er det blodet, der rører ned, eller er det vand? Nej, det er vand. Pas på, at den ikke rører ud igen, Lad mig Peter. røre ved det. Den er igennem. Ja, Christian, det er jeg slet ikke i tvivl om. Giv mig, prøv lige at finde noget isterning. Prøv lige at finde noget mere isterning. Ej. Jeg må lige fjerne dit hår. Jeg rører den ikke, det lover jeg. Den er igennem. Ja. Er der mere isterning der? Peter, der er mere isterning her. Nej. Put det selv på, Peter. Hvorfor gør du det Nej, her? lige meget, jeg behøver ikke. Jeg har. Peter, hvorfor gør du Prøv det lige at se, her? hvor langt den er ude. Den er igennem. Peter. Jeg kan mærke den på den anden finger. Prøv lige, kom her. Du kan ikke se det, Peter. Peter, kom med det øre, så afslutter det. Hvorfor gør du det her, Peter? Okay, vi laver en interview. Okay. Vi vil gerne undersøge, hvorfor Peter i virkeligheden gør det her. Christian. Her har vi svaret. Slap af. Jeg har isterning i. Ej, Peter. Peter, jeg kan godt lige se. Peter, du må ikke forlade mig. Det er dig, der har lavet de der perleplader. Peter, det er dig, der har lavet de der perleplader. Hold nu op. Nej, jeg prøver at distrahere dig. Ja, det er mig, der har lavet de perleplader. Er det rigtigt? Ej, må jeg godt få den som souvenir? Nej, du må sgu da ej få den som souvenir. Hey, der var med rammer. Det er ikke mig, du skal have. Jeg strammer bare ballerne, så jeg tror, det er løgn, mand. Den er igen, Peter. Jeg kan se den. Jeg kan se hovedet, Peter. Ej, det lyder som en pæk. Den er igennem, jeg kan se hovedet. Ej, Du spiste ikke lige den isterning. Du står og spiser hans øre i. Peter, hvorfor gør du det her? Okay, Peter, hvorfor gør du det her? Peter, hvorfor gør du det her? Vi laver et Christian, interview. den faldt jo selv ud. Men Christian, der er Vi ikke laver noget. et interview. Hallo, du skal svare på, hvorfor du gør det her. Prøv bare lige give mig det der lille... Vent lige, Christian. Jeg har den i øret. Jeg skal ikke have nogen lille... Jeg skal ikke have nogen blodpilletter på mig. Fællesbad. Ja, hey, god idé. Peter, nu er du nødt til at lade den igen, fordi du har hævet den ud. Det er sommer under vand. Ja, men altså, Christian. Prøv at tænke over det. Christian, prøv at tænke over det. Der er jo allerede hul. Christian, Christian. Christian, nej. Christian, prøv lige at Det er svært. Christian, nu tabte du den igen. Der er jo allerede hul. Du skal bare sætte den i gulvet. Du har lige hævet den ud igen. Vil du låne min hjerteøring? Nej, det gør jo ej. Hvor fanden er den henne? Du har lige tabt Jeg kan se den herfra. Der. Har din mor givet lov til der? Sheila, kan du ikke Hvorfor gør jeg det her? Ja, Peter, hvorfor gør du det her? Må vi høre? Du er helt ædru igen. Den spænder bare, den gør. Din anus, eller hvad siger du? Hold mig i hånden, Ja, Peter, hold også i hånden. Hold også i Papirerne i hånden. hånden. Peter. Er du klar?
Jeg tæller til 1, 2, 3, og så gør jeg det. Trykker igennem. Lad være med at ryste med mig imens. Okay, lad være med at rykke derovre. Så skal jeg seriøst gøre. Okay, hold Okay. 1. Okay, pres. Okay, den er igennem. Nu kan jeg mærke den. Jeg kan mærke den. Okay. Den er igennem. Jeg er lige ved at sætte den sammen nu. Sådan. Den er igennem. Den er igennem. Okay, nu må vi se det. Ej, det står helt vildt femme. Mit øre er lige ved at sætte sig sammen nu. Dit øre, hvad fanden snakker du? Mit øre. Må vi se, Peter? Peter. Må vi se det? Oh my god, it's so red. Kom her, han. Dit øre er bare ildrødt. Peter, Vi kan se hovedet, om du sidder det sammen. Jeg vasker den. Kom ned til det vand. Ej, okay. Jeg har aldrig gjort det der, tror jeg. Jeg har sæt på. Kom nu. Jeg skal sgu ikke vaske. Du skal vaske. Hvis der går betændelse i, så kan du... Ja. Du skal lave den om igen, Tom. Ja. Du vil gerne lave den om igen. Hvis jeg prøver her, skal jeg fortælle, da jeg fik stretch, så nåede jeg det her sammen, Lego. Så fik jeg den lavet igen, fordi jeg var et stort arm. Hvad er det stretch er? Det er det forklaret. Den der laver et stort hul, hvor du trykker den igennem. I stedet for et lille hul, ligesom den her. Må vi se? Okay, jeg var ikke ved den. Jeg var ikke ved den. Jeg er røvlig glad. Nu er den alligevel igennem. Du skulle have sagt, at jeg skulle have taget noget brændoilde med, eller sådan noget. Christian, du sagde ligesom du ikke vil røre ved den. Okay, nu er det igen. Jeg var ikke ved den. Ej. Nu skal jeg så også pisse. Don't film me, you bitch. Don't movie me. Don't movie me.